Og det her, det er jo noget, man skal have kørekort til. Altså, Gordon Ramsay er også sjov. Han er jo i 110% hele tiden. Jeg tænker, Ja, men der er også rigtig mange, der ser videoerne, men ikke rigtig hopper ud i selv at lave mad. Hvad vil du give råd til dem? Mm. Lækkert. Så den flytter sådan lidt? Ja. James, er der nogen ting, du har lavet arbejdsmæssigt, som du har fortrudt? Goddag og velkommen til dagens episode. Jeg står her med ingen ringer end James Price, og i dag der skal vi lave kalvenyrer. Rigtig hjertelig velkommen til dagens afsnit. Jeg står her med The Godfather af dansk mad-tv, James Price. Det kan man vel godt kalde dig. Det kan man da. Okay, ja. Vi sad lige og snakkede inden. 17. sæson af Spise med Price. Skal vi til at lave nu? Ja, det er så godt ud, ikke? Det er altså vildt. Ja, det er ret vildt. Tiden går. Du må vel være den i hele Danmarks historie, der har lavet flest mad-tv-episoder. Altså, og Adam, ikke? Jo, selvfølgelig, men ja, vi kommer sgu nok deropad. Altså, ja. vi er godt over de 100 med Spise med Price. Og så lavede vi et program, der hedder Price Inviterer, hvor vi lavede 80 hver. Så efterhånden, så kommer vi deropad. Hvor mange kilo smør tror du, I har brugt på de 17 sæsoner? Det vil jeg ikke engang. Jeg vil ikke tænke på det. Fordi det bliver ubehageligt. Og som du ser, så har vi er jo også med her. Men ved du hvad, jeg har jo glædet mig ekstremt meget til at have dig forbi her. Du laver jo, udover i restauranter, har lavet en masse inden for musikkens verden, laver også selv en masse fantastisk YouTube. Vi linker til kanalen nede i beskrivelsen. Der har du også lavet et par hundrede episoder efterhånden, har du ikke det? Jo, sådan noget. Ja. Ja. Og vi sad jo lige og snakke her, har det vi jo et fint stort setup og så videre, men du laver simpelthen alt selv. Det er jeg meget imponeret over. Så du optager, redigerer og det hele? Hele svineriet. Det er altså... Så bliver det jo selvfølgelig lidt mere primitivt, men sådan er det. Ja, men det har jo sin charme. Jeg synes, jeg synes sgu, det er sejt. Jo, og så kan man sådan selv bestemme, hvornår man nu lige har tid til at få det presset ind. James, du har jo taget en ret med i dag. Jeg har taget en ret med i dag. Som du godt kunne tænke dig at lave. Ja. Og det er jo ikke en ret, man står og ser hver dag. Jeg har i hvert fald aldrig brugt det her stykke protein. Det er jo simpelthen en kalvenyre. Ja. Og man spiser jo både nyrer fra lam, de er jo meget mindre, ja. Men også utroligt delikate. Det her er jo så fra kalv, og man kan også godt spise svinenyrer. Oksenyrer, de bliver måske lidt store og grove i det, ikke? Men jeg synes, at vi spiser for lidt indmad generelt. Ja. Der er sådan et eller andet med, hvis man nu har valgt, at man siger, jeg vil godt spise kød, det er okay. Så synes jeg også, at vi skal bruge så meget dyr som muligt. Ja. Og det var meget sjovt, fordi det var nærmest ikke til at opspore. Nej, jeg fik ringet en ind, og så kom den faktisk ind på frost, så jeg måtte så ud bare bruge her i morges, og så finde en fersk kalvenyre. Og til mit held, der fandt jeg så en halalslagter på Nørrebro, ja. Som kunne hjælpe mig. Det var det sidste, han havde liggende. Men det, sådan havde det jo ikke for eksempel ikke været for, lad os sige, 50-60 år siden. Nej. Så havde du gået ned til en slagter, og du kan også se, hvis du for eksempel tager til Syden, Italien, Frankrig, det er helt naturligt. Selvfølgelig ligger der nyrer, der ligger lever, der ligger brisler, der ligger alle de der ting. Fordi de rent faktisk spiser det. For et kilo, der betalte jeg 75 kroner. Prøv at høre, det er i orden. Det er sgu i orden, ikke? Det er fandme i orden. Det er det altså. Og jeg synes altså, det er en delikatesse. Og jeg vil jo håbe, at der er nogen, der måske vil kunne finde på at kaste sig ud og lave det en gang. Men som sagt, det er ikke noget, man lige går ned i supermarkedet og siger, har I nogle kalvenyrer? Man skal altså finde slagter, og så skal man sige, kan du bestille sådan nogle hjem til mig? Det bliver man nødt til. Når man får dem sådan der, så er de jo pænt, oprindeligt er de jo pakket ind i det der nyrefedt, når man får sådan en nyre, og det skal jo brækkes af, og så sidder der en hinde. De her, de ser jo rigtig, rigtig pæne ud. Der sidder dog måske på undersiden, når man får den afhændet, så kan der godt sidde en lidt klump af fedt her, som man kan vælge at fjerne. Men de her, de er pusset nydeligt af, altså de er så pæne. Det der med, at det ser farligt ud, og det ser underligt ud, prøv at komme ud over det og give tingene en chance. Prøv at smage på det. Der er også nogle smage, som man lige skal vende sig til. Jeg er ret overrasket over strukturen på kød. Jeg troede, det var sådan lidt lever, lidt mere blæveragtigt, men det er ret hårdt. Det er ret fast. Det er ret fast. Og der gælder lidt det samme, som hvis du for eksempel laver blæksprutte. Enten så skal du tilberede det meget lang tid, eller også så kan du tilberede det rimelig rask, fordi ellers så kan det godt blive sådan lidt grink, når du spiser det lidt gummiagtigt. Så ikke for lang tid. Okay, og hvad er det præcis for den ret, vi skal lave i dag? Jamen altså, jeg har jo valgt sådan en meget klassisk fransk tilberedning, nemlig nyrer i Dijon-sauce.
Lækkert. Det kan ligesom ikke gå galt. Og der skal vi jo simpelthen have startet nogle skalotteløg op. Det er faktisk en opskrift, som stammer fra den gode gamle Bocuse. Ja, okay. Jeg lige skal vende brættet. Det er så en kæmpe fornøjelse at have en inde i køkkenet, der selv kommer. Jeg har jo alle mulige sjove, kendte typer inde. Det er meget, meget sjældent, de kan lave mad. Okay. Skal jeg så hilse at sige. Så derfor der er det en fornøjelse, at du selv har en ret med. Hele ideen med den her ret, det er, at den faktisk bliver lavet i to gryder. Nu har vi en pande og en gryde. Vi starter skalotteløgene op i gryden med en forsvarlig klump smør. Ja. Ja, den kan ligesom få lov til at stå og smelte her. Og det her, det er jo noget, man skal have kørekort til, Jacob. Så ja, jeg tror, det er ikke verdens bedste komfort. Jeg tror, du det skal tænke. Det hele så sige. Og vi vil hele stege den først. Ja. Og du kan også godt skære den ud i mindre bidder og så stege dem op. Men Bocuse tror jeg har valgt den der fremgangsmåde for at de bevarer så meget saft og så meget, hvad skal vi sige, rosahed indvendigt. Ja. Hvis du skærer dem i små stykker, så skal det altså gå rimelig tæt. Okay. Så vi hele starter den først, så tager vi den med panden og skærer den i mindre stykker. Og så bruger vi den videre der. Er det en ret, du selv har fået på en restaurant eller et eller andet før? Altså, hvis jeg kan komme afsted med det. Hvis jeg er på en restaurant, jeg tager det altid. Ja. Jeg er det noget, I har på nogle af jeres restauranter? Nej. Jeg tror, hvis vi satte nyere på eller lever på, så ville det blive svært at lange over disken. Og det er skidehammerende ærgerligt. Skal du mere? Ja, det er fint. Det er fint. Over i at hygge sig i smøret i gryden der. Der skal de jo sådan set bare stå og blive gennemsigtige. Yes. James, når du rejser, altså hvad for et land, sådan rent gastronomisk, kan du bedst lige rejse i? Jeg kunne forestille mig, at du ser Frankrig, men... Jamen altså, vi har jo selvfølgelig rejst enormt meget i Frankrig. Der solgte vi vores sommerhus herhjemme, og så købte vi en lille lejlighed i Sydfrankrig, i den by, der hedder Menton. Ja. En by, vi er kommet i mange, mange år. Så det er jeres go-to... Så det er sådan blevet min kone og mit feriemål. Vi elsker Italien, vi elsker Frankrig. Ja. Spanien har vi ikke rigtig fået gjort nok, synes vi. Grækenland, vidunderligt. Thailand har vi været adskillige gange i. Ja. Hvad med det amerikanske? Også. Er det noget, du dykker ned af sådan barbecue, Texas? Ja. Altså, jeg har aldrig været den store grillmester. Nej. Det er noget, jeg håber, det kommer til mig på et tidspunkt, men det er nok, fordi jeg har spillet revy i stort set hele mit liv, og det er jo altid om sommeren. Ja. Så det vil sige, mens alle andre de sådan skulle i gang med grillaften, så sagde jeg hej hej, så jeg taget ud i Cirkusrevyen eller Tivolirevyen og har været der. James, hvilke dele af dit liv altså, har du trives mest i? Er det at drive restauranter? Er det at lave tv? Er det at lave revy? Musik? Du er jo multikunstner, så det må være svært at... Det jeg altid har været så glad for, det var, at jeg fik lov til at sprede mig. Ja. Og det er jo både en velsignelse, men selvfølgelig er det også en forbandelse, fordi man ved også godt, at hvis du spreder dig over mange ting, når du så at blive virkelig, virkelig sindssygt god til noget af det. Ja. Og det har selvfølgelig altid været udfordringen. Ja. Men det, jeg mest har gjort i, det har jo selvfølgelig været at lave musik. Altså det er jo det, jeg er uddannet til, oprindeligt uddannet komponist, og har brugt hele mit liv på at være kapelmester og komponist og arrangør og sådan noget. Men jeg har været super glad for at have nogle andre ben. Også fordi det kan smitte af som en god inspiration. Ja. Er du pludselig kan slippe noget og så sige, så nu lader vi sgu lige det der musikhelvede ligge og går lige over og lave noget mad. Ja. Og ofte har jeg oplevet, at når jeg stod og lavet mad, så har problemer, musikalske problemer, uden jeg gjorde noget, men pludselig... Det er sgu da det, jeg skal gøre. Men det giver så meget. Jeg kan også køre herinde og har kørt service 30 dage i streg, og lige snart får en fridag, så laver jeg mad hele dagen. Det er den bedste terapi, tror jeg, i hele verden. Præcis. Altså, James, er der nogle ting, du har lavet sådan arbejdsmæssigt, som du har fortrudt? Nej, det synes jeg sådan set ikke. Altså, du er jo altid nødt til, som freelancer, er det jo på en eller anden mærkelig måde nyt hver gang. Ja. Skal vi ikke få den på? Jo, så lad os gøre det. Dem? Må jeg lige prøve at mærke på den lille ven? Og hvad er tricket? Ja, men altså, den skal jo... Den bliver jo tilberedt videre. Ja. Så hvis vi lige giver den sådan et par minutter på den anden side der, så fisker vi den op, og så deler vi den i mindre stykker. Og så skal de stykker ned til løgene. Okay.
Lækkert. Så den flytter sådan lidt. Ja. James, hvad vil du give, hvis du skulle give et råd til folk, der sidder derhjemme? Nogle af dem er selvfølgelig rigtig dygtige i køkken, men der er også rigtig mange, der ser videoerne, men ikke rigtig hopper ud i selv at lave mad. Hvad vil du give råd til dem? Ja, til at begynde er det at sætte... Prøv selvfølgelig at finde nogle retter, som ikke er alt for kompliceret. Ja. Altså, når man sætter sig ned og læser en opskrift igennem, så kan man jo så rent sige, okay, der er 18 processer i det her, og noget med noget, der skal marinere. Måske lige vente lidt med dem, og så sige, kan jeg lave en god frikadelle, kan jeg lave en god hakbøf? Det der standard, hyggelige repertoire, som de fleste godt vil kunne. Ja. Og så sætte sig ned og læse en opskrift igennem. Læs den igennem, før man går i køkkenet. Ja. Ja. For det er det der med, sådan der. Nå, for helvede! Ja, ja. Nå, gud, sådan en har jeg ikke. Tag det stille og roligt. Altså, jeg var heller ikke bange for at fejle, ikke? Præcis. Fordi alting kræver stædighed. Ja. Og selvom det mislykkes, så prøver man en gang til. Og så havde man gjort sig nogle erfaringer, og så gjorde man det bedre næste gang. Og så smag til. Ja. Man siger, har du smagt på det? Nej, men altså, jeg har gjort, hvad der stod. Du skal smage på det. Ja, ja. Du skal smage hele tiden. Det er jo ligesom så meget andet, at det tager tid at dygtiggøre sig. Det er ligegyldigt, om det er musik eller madlavning, eller... Jeg tror, de er der nu. Jeg tror godt, vi kan tage den af. Jamen, præcis. Altså, jeg mener, og du bliver jo aldrig færdig. Jeg aner intet om at lave mad. Sådan har jeg det hver gang. Ja. Så siger jeg, fuck, jeg ved jo, det ved jeg ikke noget om. Så må man jo sådan efterhånden suge til sig og læse og... Hvis du lever et liv med masse stress, som jeg i hvert fald gør, og du helt sikkert også gør, eller i hvert fald har gjort i mange perioder i dit liv, så er det bare så terapeutisk. Enig. Nu sker der noget her. Ja, lad os lige se, hvordan den ser ud, fordi altså, du vil jo gerne have, den her, den er rå. Ja. Det skal den selvfølgelig ikke være, men det bliver som sagt videre tilberedt nu. Ja. Så nu skærer vi den ud i sådan, den deler sig jo meget pænt, sådan en kalvenyre. Ja, det må man sige. I sådan nogle små, og man kan jo, altså du kan jo skære den ud, ligesom du vil. Jeg vil prøve at sørge for, at når den nu bliver tilberedt videre, at vi netop ikke får sådan en, som bliver helt grå inden. Ja. Den smager godt, ikke? Jo, for helvede, det smager godt. Det smager overraskende godt. Ja, det har en meget distinkt smag, ikke? Jo. Altså, det smager ikke som lever. Det Nej, smager det gør ikke det som ikke. Et stykke kød. Det har sin egen smag. Ja, fuldstændig. Smag. Og så har det sådan lidt elastisk konsistens. Ja. Men jeg synes ikke, det er meget lækkert at tygge på. Præcis. Altså, det er lidt ligesom blæksprutte. Ja, jo. Så der er simpelthen fyre nyrene af. Sådan. Ui. Og så står de simpelthen og tilbereder videre. Og så koger vi sgu den her nye pande af med... Vores dejlige creme fraiche. Du kan sikkert ikke svare på det her. Hvis du skulle sige din all-time yndlingsret. Oh. Værdigt spørgsmål. Jeg har det virkelig sådan, at det kommer ind på årstiden. Det kommer ind på temperaturen. Jeg vil nødig sidde og spise bøf bourguignon i 30 graders varme, ikke? Nej. Men jeg elsker bøf bourguignon. Ja. Men er det så min livret? Nej. Jeg elsker lam i dild, men det ser jeg som sådan en forårsret. Ja. Så det er sådan lidt med... Så det med årstiden? Ja, det synes jeg lidt, det er. Ikke? Hvad man har man lyst til at spise? Hvor varmt er det? Hvordan er vejret? Det er koldt, det er blæsende. Sådan noget suppe måske. En karryret eller sådan noget. Og jeg synes, det er vigtigt, at jo flere farver, der er på paletten, jo sjovere bliver livet, ikke? Okay, nu har jeg til gengæld en god en. Okay. Hvis du skal spise fast food, du er tømmermand, du orker ikke at lave mad, det skal gå hurtigt. Gør du det nogensinde i det? Ja, det selvfølgelig gør jeg det. Vi kan da godt finde på at svippe forbi McDonald's, men jeg bliver altså ked af det bagefter. Ja. Du ved, hvordan det smager. Det smager ikke særlig godt. Ja. Du ved, du får den der dumme mæthed, hvor du sådan tænker, det var nogle dumme kalorier. Ja. Jeg kan godt lide en dyrumrulle. Ja. Det kan jeg sgu godt lide. Og godt med chili og sådan noget, så er jeg faktisk rimelig glad og tilfreds. Ja. Men jeg er i det hele taget ikke kredsen. Nå, skal den også op? Den skal også op og lige sådan stå og hygge. Nu synes jeg, vi skal dreje med ild. Ej, hvor lækkert. Er det ikke skønt? Jo. Er den her, vi flammerer? Ja. Yes. Ja, se nu der. Så kører det. Ja. Hvor mange gange har du lavet den her ret for? 6-8 gange. Og så har jeg spist den mange gange. Vi har en yndlingsrestaurant i Saint-Pont-de-Vence er det. Fantastisk restaurant. Det er ikke fordi maden i virkeligheden er specielt fantastisk, men stedet er fantastisk. Den hedder Boulogne d'Or. Ja. Og er en restaurant, som jeg tror åbnede en gang i slutningen af 40'erne, begyndelsen af 50'erne.
og blev sådan et sted, hvor alle de store kunstnere kom, Picasso, Matisse, Braque, hele det der slæng der, ikke? De har foræret malerier til stedet. Sådan at du sidder faktisk og spiser som på et museum. Så hænger der et billede af et maleri af Picasso, og så du spørger til hende, hvor har I så originalen hængende? Og så kigger han sådan, til den. Undskyld, originalen, det er der originalen. Det er simpelthen originalen, vi sidder her og spiser under, og den er ikke bag lås og slå. Og nej, altså selvfølgelig ikke. Det ville jo tage hele charmen med det. Fantastisk sted. Okay. De har haft det samme spisekort i 30 år, der er ikke ændret noget på det. Nej. De har nyere. De har nyere, okay. Og jeg tager det hver gang. Åh, fantastisk. I faldt jo lidt ind i maden. Det var jo ikke det, du som 18-årig sagde, jeg skal være tv-kok. Nej, uha, nej. Og restauratør og så videre. Nej, slet ikke. Altså, vi kommer jo fra et hjem med en far, som beskæftigede sig med teater. Han var skuespiller og sceninstruktør, det var vores mor også. Kan du, når du mærker på den, kan du så mærke, at de begynder sådan at blive lidt fast i det? Ja. Er ikke dem alle sammen, der er stadig nogle af dem, der er lidt... Jamen, det er fint nok. Så kan de godt tåle at få det længere. Og så havde far jo altså det her kæmpe store interesse for gastronomien. Han skrev madartikler i Mad og Gæster, som det hed, det gamle madmagasin der fra 60'erne og 70'erne. Så der blev talt rigtig meget om mad og teater. Jeg var godt klar over, at jeg skulle nok lave et eller andet med musik. Så jeg startede på konservatoriet og lod mig uddannet til komponist derinde. Og kom så allerede i min studietid til at beskæftige mig med teater også. Så jeg blev sådan en teatermusiker. Ja. Og Adam, han begyndte at læse jura. Han var den fornuftige unge mand. Mm-hmm. Men blev så alligevel draget af det andet. Og begyndte at skrive. Mm. Og han endte jo så med at blive manuskriptforfatter. Og så blev Adam madmelder, og jeg begyndte at skrive mad i Politikken. Og så på et tidspunkt, der i 2006-7 stykker, der konstaterede vi, at det gamle tv-køkken, det var sådan forsvundet lidt fra sindefladen. Og så sendte vi et programforslag ud og sagde, kunne I tænke jer, at vi prøvede at lave et madprogram? Og de var meget sådan, madprogram, er der seer til sådan noget? Så fik vi lov til at lave et prøvesæson på DR2. Ja. For der er det ikke så farligt, hvis du laver noget lort. Så ved du hvad, inden jeg fortæller videre, så tror jeg lige, at jeg giver den her en klar tid. Dejlig Dijon. Den er ret optaget ofte med flere forskellige slags sennep. Så nu er der også putter lidt estragon-sennep i, eller alancienne, så der er sådan lidt korn i. Ja. Men altså, det her, det er helt fint. Og vi tænkte, det bliver det. Det var sjovt at prøve. Så fik vi lov til at lave en sæson til, og så rykkede de os over på DR1. Og så gik det fuldstændig bananas. Mm. Så fik vi... Og hvad årstal er vi her, hvor det går fuldstændig bananas? En 8, 9, 10 stykker? 10 stykker, gætter jeg på. Og så havde vi lige pludselig en million seere. En million seere? En million seere til Spis med Price, et madprogram. Til alle de helt unge, det var altså også dengang, hvor der kun var Flow TV. Ja, præcis. Hvis du havde et program på DR, så var du rockstjerne, ikke? Altså, jo. Og vi må jo gå ned ad gaderne. Vi var fuldstændig målløse, fordi det her, det var jo sådan... Er det ikke... ikke? Og det var virkelig sært. Ja. Det var virkelig sådan... jo, hej. Sådan, det var en meget interessant oplevelse. Ja. Mm. Det er altså også to ting. At smide 38% creme fraiche med noget Dijon. Det kan ikke gå ikke. Nej, det kan det sgu ikke. Jeg synes, det kan have det sagt, ikke? Og den må også godt få lidt peber. Jeg tror altså, den her den er ved at være der, uden at vide det. Sådan har fået nogenlunde. Skal vi ikke fyre saucen over i? Det hele skal over i. Ja, det tænker jeg. Yes. Så kan vi jo lige give den en... Ja, det kommer til at gøre meget for den. Vi har fået lidt... En squeeze persille. Lidt persille. Jeg glæder mig helt vildt til at smage det. Ja, det kan jeg saftsuse med det også. Altså, nu snakker vi lige tilbehør før. Vi laver bare lidt smørstegt brød, tænker jeg. Men, ja, altså, gamle Pocuse, han foreslår det som vi kalder tændstikskartofler, eller Pompeii. Ja. Det er super lækkert. Lidt kogt ris. Kunne også være fint. Ja. Men et stykke brød til. Ja. Det har jeg da også aldeles glimrende med. De fleste vil nok tænke det som middagsmad, og så vil de nok have en eller anden form for stivelse, ikke? Ja. Man kunne også lave nudler til. Ja. Har du egentlig nogen forbilleder inden for den gastronomiske verden? Er der nogen, der virkelig har inspireret dig? Nu snakker du meget om Bocuse. Ja. Har der været andre? Nej, altså det er jo selvfølgelig de kogebøger, man har knævet sig igennem og læst. Men at de der tv-kokke, vil jeg sige, Rick Stein. Ja. Ham har jeg altid holdt rigtig meget af, fordi jeg synes, han er sådan en...
Altså, Gordon Ramsay er også sjov, men han er jo i 110% hele tiden, ikke? Altså, jo. Hvor man tænker, hvor man siger sådan, rolig nu, det skal også være stille og roligt. Og han overdramatiserer det jo også ekstremt meget. Meget voldsomt, meget voldsomt. Jeg synes, Rick Stein er meget sympatisk, og jeg synes altid, at hans opskrifter var sådan noget, hvor jeg tænkte, yes, ja. Det kan jeg lide. Så, ja. Har der været nogle danske kokke, tv-personligheder, som har været inspireret, som du ligesom har kunne tage inspiration fra, eller som har været en del af, at du endte der, hvor du er, eller? Altså, jeg har jo set madprogrammer, siden jeg var lille, ja. Kan man sige. Og dengang var det jo Konrad og Axel, og det var jo Grete Grumme, og det har jo alt sammen været med til at inspirere en. Og, ja. Og der er ikke sådan en bestemt, jeg vil pege på at sige, ja, det var den person, og det, han betød det hele. Og hvad hedder det? Hvor meget er du og din bror inde over restauranterne? Vi er relativt meget inde over dem. Altså alt, hvad der hedder, selvfølgelig kan du kalde det koncept, men hele, hvordan der ser ud i restauranterne, ja. Og hvad der er på spisekortene, det er selvfølgelig et samarbejde med vores køkkenchef for. Ja. Gør jeg altså lige, jeg giver den lige et lille bitte stænk frisk. Lækkert. Cognac. Fordi det vi er vel faktisk skadet. Også ved at være der, er vi ikke det? Vi er simpelthen der, hvor vi skal spise. Ej, lækkert. Ja. Jamen, skal vi ikke... James, nu skal vi lige anrette, og inden vi står på at spise, så er det bare lige hurtigt. Hvad er det, seeren derude, de kan forvente af din YouTube-kanal? Altså, det er jo en total blandet landhandel. Ja. Alt muligt. Ja. Der er lidt dyre retter, der er lidt billige retter, der er lidt danske retter, der er lidt udenlandske retter. Jeg flyver og farer overalt på balletten. Ja, så der er jo meget læring. Ja, det kan man sige. Det er sådan en how-to. Ja. Ikke? Altså, hvor du kan se simpelthen dyf, sådan gør du det. Ja. Og jeg viser mig mindst muligt, så det kan man glæde sig til. Fedt nok. Skål, James. Det har altså været en udsøgt fornøjelse. Skål, Jacob, og have dig forbi her. Meget hyggeligt. Nå, nu skal vi smage på de her små venner her. Mm. Det er meget sjovt, hvordan den sådan helt... Præcis. Og det er lige præcis sådan, den gerne må se ud. Mm. Det er ikke dumt, vel? Nej, det er det ikke. Jeg kan overhovedet ikke beskrive den konsistens. Nej. Altså, jeg kan ikke sætte den sammen med blæksprut, der er faktisk nok det bedste måde. Ja, den der sådan virkelig velkogt blæksprut, som har det der lille modstand. Ja. Men ikke er 20, eller... Ja, ja. Den er ikke sej, den er sådan sprød på en eller anden måde. Mm. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal beskrive den. Og så har den helt sin egen smag, som jo ikke er sådan voldsomt distinkt. Det er ikke sådan en, man tænker, hold da kæft, mand. Det har jeg aldrig smagt noget lignende før. Jeg vil håbe, der er nogen, der måske kunne finde på at kaste ud i det. Jamen, prøve simpelthen. Det. Ned og finde de lokale halalslagte, ellers så tror jeg, du kan gå ned til enhver slagter og bede dem om at bestille det hjem til dig. Ja, det kan du altid. Fordi de har i hvert fald mulighed for det, ikke? Helt sikkert. Nå, James, du er i hvert fald altid mere velkommen til at komme forbi den lille tv-køkken dernede. Med en nyere. Fornøjelse. Med en nyere, ja. Ej, vi finder på den anden, så laver vi brisler. Det kunne vi lave næste gang, ja. Mm. Tak fordi I gad os se med derude. Husk at hoppe ind og subscribe på kanalen. Husk, at der ligger links ind til James' kanal lige ned i beskrivelsen. Tak for den gang. Tak fordi jeg måtte komme. Godt. Godt. Hvad så, mine venner? Skal I ikke smage? Kom hed. Meget gerne.